laver så YouTube, det er simpelthen hvad jeg vil lave i dag, det er, at jeg lige vil tage resten af mit tøj. Og efter jeg har taget det, så vil jeg lige hurtigt tage mine sko, for der var mange af jer, der gerne vil se. Så jeg startede ud med en Supreme Tee. Min tee fra den... Jeg kan ikke huske, om det var den 13. Skulle jeg mene... Men jeg er ikke sikker. Jeg tror, at den 13. blev droppet. Ja, fordi at, jeg købte den her af mine venner. Lige da den var udkommet, fordi at han havde koppet den, og så synes jeg, den var virkelig fed. Og så byttede jeg med ham med noget andet tøj, som jeg ikke brugte mere. Og så fik jeg den her virkelig fed tee i stedet, som jeg synes var en virkelig god trade. Det andet jeg har, det er den her Balmain XHM hoodie i blå, som jeg bruger faktisk ikke så meget, fordi jeg har ikke rigtig nogen sko, som jeg synes man kan bruge det sammen med. Men I finder ud af, hvilke sko jeg har bagefter, det kommer efter den her. Jeg fik den her ved, eller af en reseller, eller jeg tradede med ham, så det er en reseller. Ja. Jeg fik den jeg tradede, så jeg fik den her, og 1200 eller sådan noget for min Yeezy V2 i grøn, som jeg ville rigtig gerne have den her på det her tidspunkt, så det gjorde jeg jo. Men den er rigtig fed. Den tager alt for meget imod floors. Den har fået 3 floors allerede, og jeg synes det er vigtigt. Kvaliteten på dem er ikke så god, men den måde de ser ud på, det synes jeg ser vildt på. Men lad os gå videre til skoene. Jeg glemte lige en sidste ting. Min læderjakke fra Guess. Jeg ved ikke om jeg kan se det på videoen lige nu, men den er faktisk blå, selvom den ser meget sort ud. Den har slet et blåt skær. Sådan lidt en blålig farve herovre. Og så er den blå indeni. Så står jeg Guess. Først der har vi et par NMD R1 Panda, som var min første dyre sko, hvis man kan kalde det. Min første sko, som var udsolgt mange steder. Den første dyre sko. Men ja, det var min første NMD. Dem synes jeg var rigtig fed i starten. Jeg bruger dem ikke så meget mere. Jeg bruger dem faktisk aldrig mere. Fordi at jeg har fået nyt, og jeg har ikke brug for dem mere. Så ja, lad os bare gå videre til det næste. Og så det næste, det er NMD med blå stripe, som jeg stadig bruger, men jeg bruger dem bare på arbejde. Og så sådan ting, hvor jeg skulle spille fodbold for eksempel, eller ting, hvor jeg er lidt ligeglad med, at de går i stykker, fordi jeg bruger dem ikke så meget mere. Der bruger jeg mere andre sko. Så det næste par sko, det er et par Yeezy Pyro Black, som er min yndlingssko faktisk lige nu. Eller jeg har en anden yndlingssko også, men det er i hvert fald dem her, der er en af dem. Ja, de er selvfølgelig sorte, Pirate Black. De passer til næsten alt tøj nu, hvor de er sorte, og det synes jeg er mega fedt ved dem. Også deres udseende og den måde, de ser ud på, som er deres udseende. Yes. Jeg synes i hvert fald, de er mega fede, fordi at, det er bare min mening. Jeg kan godt lide dem. Og det næste par sko, det er et par Yeezy Beluga, som jeg købte af en reseller også. Det her par, det købte jeg for 3,2k, dengang de var, hvad hedder sådan noget. Jeg kan faktisk ikke huske, om det var 3,2 eller 3,4k, det var en af de to. Men jeg kan ikke huske, om jeg gav 3,2k eller 3,4k. Men i hvert fald for var de deadstock, da jeg fik dem. Lige nu der synes jeg, de er en konte 8 eller 9 ud af 10. Fordi at, jeg har ikke brugt dem så meget, da de kun går sammen med gråt tøj. Og som I så i min sidste video, der har jeg ikke så meget gråt tøj. Og hvis I ikke har set den, så gå ind og se den. Der er et link i beskrivelsen til sidste video. Men i hvert fald, så bruger jeg dem med gråt tøj, fordi at, det vil se lidt underligt ud sådan her med det her tøj og så med de her sko. Det synes jeg i hvert fald. Så ja. Så alle mine sko, og ja. Dagens kommentar blev Malte. I kan se dagens kommentar lige her. Et eller andet sted. Her omkring i hvert fald. Ja. Jeg kan ikke lige finde ud af det efternavn. Jeg gætter på, at det udtales Schultz. Og hvis det ikke gør det, så må det bare måske udtale efternavn forkert. Men jeg synes, hans kommentar det var en rigtig fed kommentar, fordi at, han kom meget ind på nogle idéer til, hvad jeg kunne bruge til videoerne. Og så også lidt, hvad han synes om videoerne. Så tusind tak, fordi I har set med. Hvis I godt kunne lide videoen, så smid en kommentar. Det kan være, at det er dagens kommentar, ligesom Malte.
Eller hvis I har nogle idéer til andre YouTube-videoer, jeg kan lave, så må I også gerne smide en kommentar. Eller hvis I har noget konstruktiv kritik eller kritik generelt. Smid en kommentar, smid et like, smid et dislike, hvis det I har lyst til. Vi ses i næste video. Snakkes.